Og velkommen til video nummer 6, hvor jeg vil læse højt af Robert Munros Fjerne Mål. Og hvis du ikke, jeg skal lige rette mit kamera her. Hvis du ikke har set nogle af de tidligere videoer, så vil jeg anbefale dig, at du går tilbage til video nummer 1 i denne her lille serie. Fordi ellers kan det godt virke ret mærkeligt, det jeg læser højt. Det kan det godt i forvejen, men hvis du slet ikke aner, hvad det handler om, så er det nok bare en ret mærkelig historie. Men, ikke mere om det. Jeg vil læse højt fra side 138 i dag. Og det sted i bogen, jeg har valgt i dag, det er et sted, hvor Munro han, har mødt en anden, som fortæller ham, at han har mistet sin ven. Han kan ikke finde sin bedste ven. Hans bedste ven er blevet væk, og han leder efter ham. Og han fortæller Munro historien om, hvordan det skete. Og det er den, jeg vil læse højt for dig i dag. Så det her det er altså en historie om en person, der hedder BB, og han leder efter sin ven AA. Så historien her handler om BB og AA, som er bedste venner. Rejseføreren kontrollerede, om alle gruppens medlemmer var til stede. Det havde været en meget lang tur, og dette var det sidste interessante punkt. Må jeg bede om jeres opmærksomhed? Hvis I er rede til det, tager vi ind i TRI endnu en gang. Jeg er sikker på, at I vil finde det særdeles interessant. Ident AA sløvede. Jeg tror ikke, jeg giver afkald på den tur. Ident BB vendte sig mod sin ven. Åh, hold op, det er kun en til, så sætter vi kursen hjem. En til, en til, en til. AA vibrerede. Den spændte og forbløffende tid-rum-illusion, TRI, oplev den selv. Jeg kunne være blevet hjemme og have oplevet det samme. Har man set en, har man set dem alle. Den her skulle være anderledes, BB tændte. Ja, ja. Og jeg har instrukser om at advare jer. Vær forberedt på voldsomme dissonanser på M-båndet, fortsatte rejseføreren. Så I må hellere beskytte jer mod den slags. AA vendte sig mod BB, halvt lukket. Samme opbygning. Antagelig flere sten, mere støv, flere kratere. Bliv i perimetret. Hold rimelig afstand. Der vil være nok, der holder jeres opmærksomhed fangen. Er alle parate? Kommer du, AA? BB stillede sin ven et overflødigt spørgsmål. Han kendte ham udmærket. AA vendte sig. Nå, okay da. Du vil lade mig høre for det ustandsligt, hvis jeg ikke tager med. Klik! Den blågrønne kugle kom nærmere, indtil den udslettede al anden perception. Så svævede de lige over høje, rektangulære masser, der var ordnet i rækker. I dybe fure mellem masserne bevægede genstande af forskellige form sig langsomt. Støjniveauet på M-båndet var næsten ulideligt. BB fokuserede ned med afsky. Sikkert rod. Rejseføreren begyndte på sin omhyggeligt forberedte svada. Dette er et af de største stofartefakter, frembragt af den dominerende art i den menneske, hvis I kan huske forhåndsorienteringen. Stedsident er New York. BB sløvede. Ser ikke særlig nyt ud for mig. Menneskearten er dem, der er mere lodrette end vandrette, fortsatte rejseføreren. De forskellige farver især stammer fra et kunstigt frembragt tildækningsmateriale, som især bruges til dekorative formål. De større bevægelige genstande er kunstige fysiske kroppe, hvor den dominerende art ofte bor midlertidigt, og de anvender en eksplosiv krafts kemiske reaktion til at frembringe den energi, hvormed den fungerer. Du havde ret. Det er ikke ulejligheden værd, og den M-båndstøj er ikke til at holde ud. BB scannede sin ven. Det er også hårdt for dig, hva'? AA fokuserede betaget på aktiviteterne omkring dem. Fascinerende. Umådeligt fascinerende. BB vendte sig hurtigt mod ham. Hvad? Den utrolige kraft. Jeg har aldrig mærket noget lignende. Hvilken kraft? Kan du ikke mærke den? Så mange forskellige slags i tilfældig blanding. Hvor? Hvad mener du? AA strakte sig frem. Den kommer fra dem. Endbånd energimønstre. Tusinder og atter tusinder. Nogen hårde, nogen bløde. Og sammensætningen. Sammensætningen. BB blev blank. Har du det godt? AA åbnede meget.
Jeg har det fint. Jeg har det faktisk vidunderligt. Jeg har aldrig anet, der eksisterede noget som dette. Pludselig tændte BB. Det er M-båndstøjen. Du har fået for meget af. Ikke støj, BB, afbrød A. A. Bestemt ikke støj. Det er en forbløffende blanding af resonans, rytmefrekvenser, stående bølger, utallige mønstre. Støj, det blev det kaldt i forhåndsorienteringen. Det kalder alle det, intet andet end M-båndstøj. AA stillede ind. Hvad må det i virkeligheden er? Hvad mener du i virkeligheden? Den er overalt. Alle primitive livsformer har den. M-båndstøj er M-båndstøj. Kom, lad os komme afsted. Gruppen er på vej væk herfra. AA stillede fortsat ind. At være der og være i den må være fantastisk. Det ved jeg ikke noget om, og jeg ønsker ikke at vide det, brummede BB. Jeg har hørt, at det kan lade sig gøre, BB. Rygter. Gadesnak. BB vibrerede utålmodigt. Kom nu, AA. Ellers forsvinder gruppen fra os. AA? Hvor skal du hen? AA? Klik. AA kom ind i mellemområdet. BB fulgte lige efter ham. Han standsede foran en høj, kraftigt bygget skikkelse, der forekom ham at ligne de mennesker, han netop havde set. Jeg søger en måde, hvorpå jeg kan blive menneske. Det her er indgangsstationen, svarede skikkelsen nysgerrigt. Jeg vil gøre det, AA vibrerede. Jeg mener, jeg vil være menneske. Skikkelsen blev blank. Hvad vil du? Jeg vil finde ud af, hvordan det er at være menneske, sådan som de er derovre, AA pegede. Jeg mener ikke permanent, bare længe nok til at få en fornemmelse af det. Bare længe nok til at få en fornemmelse af det. Skikkelsen stillede ind, åbnede så igen. Hvilken grund kan du have til at ønske det? Ja, AA prøvede selv at finde ud af mønstret. Vi var på TRI-rejse, og da vi kom ind over i Dent New York, følte jeg pludselig M-båndstøjen, indskød BB. Den gjorde ham forvirret. Skikkelsen nikkede. Ja, M-båndstøjen. Det sker, hvis man ikke er forsigtig. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal udtrykke det. AA flimrede og prøvede at koncentrere sig. Det virker yderst vigtigt, at jeg prøver det. For sjov skyld, et skønt trip for at prøve noget, sagde skikkelsen. Ja, ja, AA tændte. I det mindste til at begynde med, men nu er det noget mere. Jeg har aldrig følt mig så stærkt interesseret i noget før. Hvor er du fra? Skikkelsen glattede høfligt ud. KT95, indskød BB hurtigt. Jeg ved godt, det er langt herfra, men vi havde fået en masse remse om tid, rum og TRI. Ingen fra KT95 havde nogensinde været her, da man tilbød os denne rejse. Nå ja, tilføjede han. Man kan jo komme til at kede sig. Så gør man noget for at bryde ensformigheden. Kan det lade sig gøre for mig? Der var en smule ængstelse i AA's spørgsmål. Rygteremser derhjemme fortalte fantastiske historier om det, men det nævnes ikke officielt i rejseremsen, så... Skikkelsen sukkede. Du behøver kun at bede om det. Det er det hele. Bare bede om det. AA tændte usædvanligt strålende. Det er fint. Jeg vil bestemt... Lige et øjeblik, AA afbrød BB. Er du helt klar over, hvad du gør? Jeg kan huske nogle vilde remser om dele af det, der ikke var særlige. Jeg vil ikke gå glip af det for hele KT95. AA vendte sig mod skikkelsen. Jeg beder om det. Hvad skal jeg gøre nu? Registreret. Du bad om det. Skikkelsen vendte sig om. Bare gå den vej og dreje derefter til højre. Til højre, ikke til venstre. Forstået? Den vej og så til højre. Ikke til venstre. Okay. AA lænede sig frem mod BB. Bliv her til jeg kommer tilbage, gamle ven. Må ikke jeg så har noget at byde på? Rigtig remse. Ja, brummede BB surt. Gruppen er allerede taget herfra, og det betyder, at vi må skynde os tilbage. Vær ikke for længe om det. AA tændte klart og forsvandt i disen. BB gjorde en bevægelse. Han følte sig ilde tilpas. Du kan vente her, hvis du ønsker det, tilbød skikkelsen. Tak, det vil jeg være taknemmelig for. BB sløvede og så henkastede. Hvad er der til venstre? Skikkelsen talte fraværende. Til venstre? Det er en anden afdeling. Jeg vil ikke have, at man skal forveksle dem. Nå. Og da han så skikkelsen tydeligere, hører, hvem er du? Ident indgangsvejleder, ekspeditionsdirektør, ED, kald mig Ed. Ed, BB åbnede nysgerrigt. Har du været igennem det menneskelige? Ed var tavs et øjeblik.
Han ledte efter gamle remser. Ja, et par gange. BB strejfede rundt på må og få på stationen. Indgangsvejlederen svævede ubevægeligt stillet ind og lukket. Han må være travlt, kom det fra BB. Et åbnede lidt. Ja. Der må være mere organisation, end har ser ud til at være på overfladen. Ja. Du må have modtaget ret stærke remser her. Ja. BB gjorde en bevægelse. Dis er noget mærkeligt noget. Den får næsten ens percept til at forsvinde. Ja. En virkning af TRI? Ja. BB drejede lidt rundt herefter i spiral. Vi har en leg derhjemme, hvor man skal lave så mange som 100 af disse i træk. Ikke dårligt, hva'? Ja. Men man må holde sig i træning, hvis man skal være med i den. Ja. BB drejede sig igen i spiral, men slappede så af. Min ven kommer tilbage til stationen, når han er færdig, ikke? Hertil. Ja. Jo. Godt. Så kan han ikke undgå min opmærksomhed. Jo. BB blev blank. Kan han? Ed åbnede pludselig. Hvad? Min ven er nødt til at komme tilbage her til stationen, ikke? Ed lukkede. Åh. Jeg vil ikke. Ed åbnede og vibrerede kraftigt. Er din ven ikke kommet tilbage? Nej, ikke nu. Min percept var. Ed satte farten op. Jeg skulle have set, at han var af den type. Kom. BB vibrerede. Hvad der er i vejen? Ed blev utydelig. Din ven har et problem. Kom. Han vendte sig og trak sig væk. BB fulgte ham, vildt flimrende. Ed drejede til venstre og ventede på, at BB skulle slutte sig til ham. Der. Det er vores store afdeling. Ingen remse. Den ægte vare. Få din egen remse. BB blev blank, flimrede, helt åben. Foran ham var den blågrønne planet utydelig. Omkring planeten var der disse ringe, gigantiske, tykke ringe, et ubestemmeligt antal. Grænsen mellem dem var uklar, fordi totter og slyngtråde gik fra den ene til den anden. Med undtagelse af ringen, der næsten berørte selve planeten. Den syntes at være isoleret. Men de andre strømmede hurtigt igennem porte ind i indgangsstationen. Nej, der var en til yderst. Den kom ikke i nærheden af stationen. Meget tynd. BB fokuserede anspændt. M-båndstøjen var skrækkelig, men dog ikke nær så slem, som den havde været nede ved selve planeten. Da han tog båndene hver for sig, viste hans percept, at støjen var størst i de bånd, der var nærmest planeten. Jo længere borte fra planeten, jo mindre støj. Meget lidt var der på det yderste bånd. Lidt, men den var der dog. BB blev endnu mere blank. M-bånd bliver ikke svagere på grund af afstand eller dimension. Selv rejseremse forhåndsorienteringen om TRI meddelte hele den historie. Var der intet M-bånd, var der intet liv. M-bånd med støj, der endnu var primitiv, ingen percept, kommunikation ikke ulejligheden værd. M-bånd uden støj, fortræffeligt sted at besøge og samle remser. De lokale ved, hvor de er og hvad de er, let men begrænset kommunikation, men ikke et sted at blive. Ingenting. Ingen nedsættelse af intensitet, ingen mix, støj og M-signaler. Enten var det der, eller også var det der ikke. Det må være en virkning af mellemområdet. BB fokuserede intenst på båndet i midten, og chokket fik ham næsten til at falde bagover. Han lukkede hurtigt og stillede ind. Båndet bestod af former, levende former. Han åbnede lidt, fokuserede på det ene bånd efter det andet. De var alle ens. Tusinder, nej, millioner, måske milliarder af levende former. BB lukkede og blev fuldstændig blank og sløvet. Din ven er der, kom det blidt og bedrøvet fra Ed. BB åbnede lidt, stadig sløvet. Hvad? Når han ikke dukkede op på stationen, er det den eneste forklaring. BB var stadig blank. Er han derinde? Ja. Hvad er det? Der var intet som det under TRI-rejsen, da vi standsede over. I fokuserede udelukkende på fysisk stof. Rejsehold smutter ind i mellemområdet, som hvis de havde ville undgå en ujævnhed på vejen. BB blev igen blank. Vejen? Ujævnhed? Glem det, det er ikke vigtigt. Menneskeudtryk. Men alle de levende former? Gengangere? Gengangere?
De vil prøve en menneskelig tilværelse igen. BB lukkede helt. Bremsen kom så hurtigt, at han næsten ikke kunne få hold på den. Utrolig, at nogen skulle kunne ønske at prøve det igen. Den første gang så ud til at være slem nok. Men percepten var indlysende. Når man kendte AA, var det indlysende. Han åbnede. Han var kommet sig efter chokket. Kan vi finde ham blandt alle de andre? Ed glattede ud. Det er der god mulighed for. De fleste af dem, der første gang tager af gentagelsesruten, havner som regel i det ydre bånd. Kan du spotte ham? Jeg mener, kan du let få en percept om ham? BB tændte. AA? Jeg har mere remse på ham end på nogen anden i KT95. Ikke noget problem. Så kan du muligvis være i stand til at få ham ud derfra. Ed drejede omkring. Vi må hellere tage hen til bearbejdningsporten. Klik. Og så må jeg hellere holde op med at læse. Det var et lille afsnit fra Robert Munros Fjernemål. Jeg tror ikke, der er mere, jeg skal sige i dag. Historien fortsætter naturligvis. Og af hensyn til copyright og sådan noget, der kan jeg jo ikke læse hele bogen for dig, hvor jeg gerne jeg end ville, for jeg synes, den er helt vildt spændende og fantastisk. Og igen vil jeg understrege, nu er det ikke sikkert, at du har set den første video, eller nogen af de andre, at det her er ikke bare fiktion. Det her er en virkelig historie. Og hvordan det hænger sammen, det er du nok nødt til at læse bogen for at finde ud af. Jeg sælger ikke bogen, så det er ikke noget, jeg gør for at sælge dig en bog. Det er noget, jeg gør for at anbefale dig en bog. Man kan ikke engang få den mere. Det er den eneste, der er udkommet på dansk i en serie af tre. Og den er udgået for længst. Den er fra 85, tror jeg. Og, men du kan få den på biblioteket. Så der vil jeg anbefale dig at låne den. Eller også kan du, hvis du kan engelsk selvfølgelig, så kan du få de engelske bøger. Du kan også få dem som lydbøger nu på Audible. Og de er rigtig gode. Rigtig fint indlæst. Så det er bare det. Jeg vil bare dele min begejstring for den her fantastiske bog med dig. Og jeg hedder Anja Lysholm. Og hvis du vil se, hvad jeg laver, og hvad jeg ellers beskæftiger mig med, som handler rigtig meget om det her, og som tager udgangspunkt i Robert Munros arbejde, så kan du kigge på uforklarbar.dk og især læse om de workshops, der har hemisynk i titlen. Fordi de handler rigtig meget om det her. Det var, hvad jeg ville læse for dig i dag, og tak fordi du lyttede og så med.